Hej, velkommen til dagens video. I dag, der spiller vi Roblox, et spil, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Det var et eller andet masker. Et eller andet. Det finder jeg ud af, det står på skærmen nu. Og vi spiller ikke alene. Vi spiller sammen med min gode ven Oliver. Og han er faktisk også lige her. Sig hej, Oliver. Goddag. Nå, forresten min mikrofon den er skruet op, så det kan godt være, det var meget højt. Og vi skal høre radioen. You don't have a flashlight. You don't have a flashlight. Multiple unknown anomalies have been reported soon after the incident. Your safety is priority, and we urge you to take immediate action. Follow these instructions to protect yourself and your loved ones. Der var en Oliver. If you are at home or work, remain indoors and seal all windows and doors. If you come across an anomaly, try to scare it off but do not interact with it. If the anomaly finds way into your house, do not fight it. Hiding is the only option. Keep your television, radio, Hvorfor er der ikke noget flashlight? Det er ikke godt. listen to official updates and instructions from your local authorities. Thank you for your understanding during this challenging Jeg time. har flashlight. Okay. Confirm. Ja. Vi har døde tidligere på nat 1. Den kan komme på alle vinduer, så vi kan... Det eneste vi egentlig kan gøre, det er at bare barrikadere nogle af dem. Hvis vi tager de steder, der er lang tid, hvor det tager lang tid at komme hen, eller hvor der er mange vinduer, Okay. og barrikadere dem. Skal jeg også lige tage en... Jeg tager begge soveværelser her. Ja. Sådan så vi ikke har lige så mange vinduer, vi skal have. Jeg har lige lagt mærke til en ting. Man kan også smide hammeren igen. Okay. Så man kan godt sætte... Jeg har ingen idé om... Okay, der er faktisk meget god lyd på. Sådan. Okay. Skip daytime. Du skal strække. Det skal hoppe op. Nu er klokken 12. Klokken den er 12, og det er uhyggeligt. Vi tænder lige noget lys. Og vi skal have god lyd på. Kan man overhovedet godt høre mig? Ja, du kan se, når den går opad. Hallo. Så er det fordi, der er lyd. Okay, så er der også lyd, det kan du se der. Ja. Hver gang den går opad, så er det fordi, der kommer noget lyd. Jeg gad faktisk Vi skal måske have downloadet. Vi kan godt gå ind og... Jeg gad faktisk komme med til flere videoer som det. Hvor er det henne? Er det udenfor? Det er udenfor. Og gå ind i huset og skræmme... Vent, vi kan ikke skræmme den væk. Vi kan ikke... Sådan der. Nu skal vi ind i huset og skræmme den væk. Fuck, den kommer. Fuck. Nej, vi døde. Outdoors is often dangerous. Try to go after a recent encounter. Det er lidt svært, når der ikke er noget lys. Skal vi ikke bare skip fuldstændig igen? Jo. Vi barrikaderer hus, looter, og så skipper vi. Så prøver vi for tredje gang. Tredje forsøg. Tredje gang med lykkens gang. Ja. Vi kan ikke bare gemme os inde i skoven. Skal jeg bruge den? Ej, den ved ikke også, hvor du er. Flashlight. This is an official emergency broadcast from the government of Robloxa. We inform you that there has been a significant radioactive spill at a factory near your location.
Multiple unknown anomalies have been reported soon after these. You haven't placed any camera. Nå, ja, man kan få kamera. I will urge you to take immediate action. Jeg tror først, det er Follow senere. these instructions to protect Ja, det yourself and your loved mere end ones det, while at your det er i government works shoppen on eller et eller addressing andet, the situation. hvor du If kan you placere are at kamera. home or work, remain indoors Jeg venter and bare på, seal at all vi windows kan... and doors. If you come across an anomaly, try to scare it off but do not interact with it. If the anomaly finds way into your house, do not fight it. Ej, vi laver jo også en challenge, hvor vi går ikke selv, når monsteret er der. Ja. Vi går bare i alt, i det hele, ikke alene. Så ikke så meget en udfordring, det er mere, vi tør Jeg er inde ikke. på værelset. Ja, jeg skal få en Åh, kom. dumme. Nu kan vi lave det her til. Kom ind. Nu kan vi lave væg. Jeg skal lige have fundet et Er det ikke bare 2 på hver vindue? flashlight først. Det er 2 brætter på hver vindue. Har du et flashlight? Ja. Okay, godt. Har du? Ja. Jeg kan da ikke se noget flashlight. Nå, ja, nice. Så nu... Vi skal 2 på hver. 2 på hver. Ja. Vi skal barrikadere bagværelsesvindue i. Hvorfor? Fordi det tager lang tid at komme hen til. Og vi kommer nok ikke til at være der så lige meget. Der er en på badeværelsesvinduet. Ja. Skipper vi ikke bare? Jo. Jeg hopper Jeg barrikaderer lige Eller- bagværelset lidt mere. perfekt. Jeg har sat 2 eller 1 på. Jeg har sat 2 på. Vi kugger lige nu. Vi skal nok vinde det her, måske. Ja, vi vinder. Måske. Måske. Det er faktisk en lille smule scary. Ja. Jeg tænder lyset. Jeg Jeg kommer. Jeg tror snart lyset det kommer til at slukke. Ja. Du har lige taget. Okay. Mm. Jeg kan ikke huske, hvordan det er, man får kamera. Om det er noget, at man skulle have købe i shoppen, det kan jeg ikke huske. Åh nej. Kan vi ikke skræmme den med vores flashlight? Jo. Vi kan gøre noget. Der er jo en del, vi kan gøre. Lyset går ud. Der er ikke noget, vi kan gøre. Det er ikke gøre noget.